Sidste gang, der introducerede jeg jo denne her blå pude, og jeg fik monteret radar-eyet på domen. Men domen er jo langt fra færdig. Så i dag, der har jeg tænkt mig at montere de her forskellige blå paneler. Lige nu. Sådan der. Når jeg skal montere panelerne på domen, så er der nogle forskellige muligheder. Den ene mulighed, det er, at man kan skrue panelerne fast. Det er der nogen, der vælger at gøre, at de simpelthen sætter dem med en lille skrue fra indersiden af. Og så er der andre, der vælger at lime panelerne fast. Og det er det, jeg egentlig også hælder til. Fordi hvis jeg nu gør det samme, som jeg har gjort med nogle af tingene, jeg har sat på selve kroppen, så har jeg altså mulighed for, hvis jeg bruger varmelim, at jeg kan tage panelerne af igen, hvis der er brug for det. Så det, der er min idé, det er, at de her forskellige paneler, som ikke skal kunne åbne, dem har jeg bare tænkt mig at sætte fast med bare lige fire stykker varmelim eller fire klatter varmelim på indersiden. Men, som jeg sagde før, der er altså nogle paneler, der skal kunne åbne. Og det er blandt andet de her, der sidder heroppe på toppen af domen, det man også kalder pies, og det er egentlig fordi, at de ja, måske ligner et stykke udskåret af en tærte eller en kage eller sådan noget. Men de skal sidde her ovenpå, og så åbner de op sådan udad. Så ja, der er et af panelerne, der ikke åbner. Det er det her panel. Fordi det sidder et eller andet sted her. Jeg kan ikke huske, om det er over i den her side, eller om det er herovre bagpå. Men der skal sidde en af holoprojektorerne igennem. Så derfor så kan det her panel logisk nok ikke åbne. Men de andre paneler rundt omkring, de skal altså kunne åbne op. Og så kan man diskutere, har det nogen effekt? Ja og nej. Altså i Star Wars-filmene har R2-D2 nogle forskellige funktioner heroppe. For eksempel i Empire Strikes Back, som er ja, femmeren i Star Wars-serien, der har R2-D2 sådan en form for radar og scanner ting siddende i domen, som ligesom kører op, og så står han og søger efter Luke Skywalker, som ligesom er forsvundet ude i snelandskabet. Det er lige starten af Empire Strikes Back. Og der er også i for eksempel Return of the Jedi, som er den sidste af de tre første film, der blev lavet, altså derved så er det jo så 6'eren. Der har han Luke Skywalkers lasersværd siddende i domen nede under et af panelerne, og så på et tidspunkt er det på Jabba the Hutt's store sejlpram, eller hvad man skal kalde det, ude i det her ørkenlandskab, og ja, så åbner han så klappen her og skyder Luke Skywalkers lasersværd op, og Luke han griber det, og så ja, befrier han dem alle sammen. Så der er altså forskellige funktioner, man kan have hernede i. Og som udgangspunkt har jeg ikke tænkt mig, at der skal være noget nede i. Så jeg kunne jo vælge bare at lime de her paneler fast på domen, så de ikke kunne noget. Men jeg synes omvendt, når jeg alligevel er i gang, så vil jeg i hvert fald godt lave det sådan, at de kan åbne. Og hvis de skal kunne åbne, så kræver der altså nogle hængsler. Og der har jeg altså 3D-printet en stak af dem. Og jeg har faktisk printet med to forskellige farver, bare lige for at teste af. Jeg har printet nogen i sort, og jeg har printet nogen i sådan en kobberfarve. Og den sorte, det er sort PETG. Og den her kobberfarve, det er en kobber metallic PLA. Jeg synes ikke, at der var nogen grund til at bruge PETG nødvendigvis til at lave hængslerne med. Men så i lyset af, at sort, det har jeg kun som PETG. Og sådan noget som metallic farver, det er altså ikke i PETG. Der skal jeg altså over i PLA. Og jeg var lidt i tvivl om, hvilken farve jeg vil have, men jeg synes faktisk, når jeg nu har kigget på de her kobberbeslag flere gange, eller kobberhængsler,
så synes jeg faktisk, at de vil se rigtig flot ud på domen. Og så tydeligt bliver de jo altså heller ikke, fordi de kommer jo til at sidde om bagved sådan et pege her. Så jeg ved ikke, om du kan se det, men de kommer jo til at stikke op sådan der måske, max. Og på en eller anden måde, så synes jeg, at det er en fed lille detalje, som er min detalje, at bruge sådan nogle kobberfarver, i stedet for at bruge sådan en sort her. Og man kan for øvrigt downloade forskellige versioner af de her hængsler, fordi det var ikke en del af Michael Battleys oprindelige design af domen. Der var det bare løse pie panels, som man så bare limede eller skruede fast på domen. Men så er der så nogen, der efterfølgende har designet nogle hængsler. Og der er altså flere forskellige versioner af hængsler, alt efter smag og behag. Men jeg har valgt de her, fordi det er dem, jeg synes, der er pænest. Og det er også dem, jeg har kunne læse mig frem til. Der er flest, der har erfaring med på det tidspunkt, vel at mærke, hvor jeg ligesom besluttede mig for at bruge den her type hængsler. Jeg kan jo se, det er jo et ongoing projekt for alle omkring de her R2D2'er. Der kommer hele tiden nye reviderede filer, nye ting, folk finder på at lave til ham. Så der er også, jeg vil sige, i hvert fald 5 forskellige versioner af hængsler, bare til pie-panelerne heroppe. Så altså, ja, der er lidt at vælge imellem. Men jeg er nået frem til, at jeg vælger altså den her kobberversion. Og som sagt, det er jo ikke alle panelerne på domen, der skal kunne åbne, fordi der sidder en holoprojektor den ene. Så der er kun 5 paneler heroppe, der skal kunne åbne. Og så er der altså rundt omkring her på selve domen også nogle forskellige paneler. Og der sidder nogle små nogle hernede. Dem har jeg også tænkt mig, skal jeg kunne åbne. Og så kommer der, det her det finder jeg altså ud af undervejs, som jeg begynder at sætte den på, men her for eksempel, og her, der sidder nogle små paneler, dem har jeg ikke tænkt mig skal kunne åbne. Og der er også herover, der sidder et stort panel, det her blå panel, det sidder her. Og det har jeg altså heller ikke tænkt mig skal kunne åbne, fordi som du kan se her, så sidder der et logic display, altså de her blinkende lysdioder, det sidder altså her bagved. Så at det panel vil skulle kunne åbne, det giver ingen mening. Så det kommer det ikke til. Og der er også et panel her, som jeg er sådan lidt i tvivl om, fordi der er altså nogen, der får det panel til at åbne og lukke. Men det er bare et ret stort panel. Altså, jeg synes ikke, at det bør kunne åbne. Og heldigvis er det jo op til en selv, om man overhovedet vil have nogle paneler til at kunne åbne, eller om man slet ikke vil have nogle paneler til at kunne åbne, eller om man vil have alle paneler til at kunne åbne, eller som i mit tilfælde, at vælge, at det kun er nogle af panelerne, der kan åbne. Men som sagt, jeg skal bruge nogle hængsler rundt omkring, og de hængsler, der bruges heroppe i toppen, de bruges ikke til de her paneler, der sidder hernede, fordi de er simpelthen for brede til at kunne sidde herinde bagved. Så der findes jo heldigvis en smallere version af de her hængsler til at kunne sætte herinde. Og dem er jeg i gang med at printe lige i øjeblikket. Så det er projektet for nu. Det er at prøve at se, om vi ikke kan få sat alle de her forskellige blå paneler fast. Og jeg starter lige med at lime de paneler fast, som skal limes. Men inden da, der skal jeg lige have passet alle panelerne til. Fordi de er jo 3D-printede, og de har jo oven på primeren en lilla metallic spraymaling, og oven på den er der denne her blå Sonic Blue, som er sådan delvis transparent blå, og så ovenpå igen er der 2 lag klarlak. Så altså, der er noget mere tykkelse i det her, plus at selve domen, den har jo også fået, jeg ved ikke hvor meget spray putty og spray primer, og så har den så fået sort blank spraymaling, og så har den fået den her krom spraymaling, og så har den så fået den her polyuretan lak ovenpå igen. Så altså, der er mange lag, og derfor så passer de her paneler altså ikke fuldstændig præcist. Så jeg skal lige have slebet nogle forskellige dele til, for at de her de kommer til at passe ordentligt. Men jeg starter lige med at federe til, og så få lige dem fast i domen, og så bagefter, så kan jeg gå i gang med at montere de forskellige hængsler.
Så kom jeg i mål. Nu har jeg fået limet alle de paneler fast, som altså skal limes fast. Nu kommer der med. Se, det her er jo det rigtig gode ved, at jeg har brugt varmelim, fordi det her panel heroppe på toppen, det har jeg jo ikke fået sat rigtigt, eller også så det i hvert fald forskubbet sig, eller forskudt sig, eller hvad det nu hedder, imens jeg har sat limen på. Men heldigvis, så er det jo varmelim, så jeg skal lige have fikset det der, før jeg kan sige, at jeg er færdig. Lad os se. Så enkelt kunne det gøres. Så skal jeg lige fjerne det lim, der sidder her på bagsiden. Så prøver vi der igen. Du skal derned og sidde. Kom så. Se, det her kunne jeg jo lige fikse på en lidt anderledes måde. Jeg kunne lige give den et par klatter varmelim fra den her side af. Så de bare lige holder dækslet på plads. Så jeg kan vende domen rundt med bunden i vejret bagefter. Det gode ved, at den varmelim, jeg bruger, det er det der low-temp lim. Det har jeg snakket om før i et tidligere afsnit. At det er jo fordi, at den smelter relativt hurtigt ved en lav temperatur, så hærder den til gengæld også hurtigt. Nogle af de der high-temp lim, altså hvor de skal have rigtig meget varme, før de smelter, de binder bedre, men til gengæld så har de altså også betydet længere tid om at hæfte eller køle ned, kan man sige, sådan at man faktisk kan slippe tingene igen. Hvor den her lim, den hæfter altså relativt hurtigt. Det er inden for et minut cirka, fra man har kommet limen på. Så allerede nu, der sidder den der. Godt. Så langt. Så godt. Lad os prøve at vende bunden i vejret på Calorius og lime den igen. Så skal limen bare lige have lov til at hærde op. Og i mellemtiden, så kan jeg jo så sige det, som jeg prøvede at sige før, inden jeg blev distraheret af det der skæve topdæksel. Nu har jeg jo sat alle de her forskellige paneler på, som ikke skal kunne åbne. Men altså, jeg har jo her foran, der har jeg jo nogle af de her pie panels. Det er de 5 styk, som skal sidde oven på domen. De skal kunne åbne. Og så har jeg herovre i kassen ved siden af, der har jeg også 5 paneler, som skal sidde her. Hvor der nu engang er, ja, mangler paneler. Jeg mangler en del herovre, men nu kan jeg ikke rigtig flytte på domen lige nu. Men der skal jo sidde servoer bag ved de der, så de kan åbne. Og for at de ligesom kan åbne, så er der jo også nogle hængsler. Og de der hængsler, dem skal jeg jo så have limet fast først, inden jeg kan lime de forskellige dæksler på. Men det bliver i et andet afsnit. Nå. Så ser det færdigt ud. Og sidder det lige. Yes. Det sidder helt lige. Og hvis man lige ser bort fra alt støvet og rester af lim med mere, så ja, så synes jeg da virkelig, at han ligner noget nu. Ej, det skal godt nok tørre sig af alt det her. Men det venter jeg lige med, indtil at jeg har fået monteret de forskellige hængsler og fået installeret de forskellige paneler også. Men
Det var det for den her omgang.